serien går ud på, at vi besøger en hel masse servers. Og jeg prøver med. Hej. Altså, velkommen tilbage. Okay, jeg spiller med mere. Jeg er ved at få en stik i halsen. Mega og kreativt, skal vi spille det? Ja. Okay. Og jeg spiller sammen med Helgaard. Wow, det er stærkt med jer. Der. Jeg skal lige have... Sådan. Okay, du har fået din account tilbage. Ja. Skråstreg disco. Hvor skal vi hen? Vi kan gå ind med mit flot. Ja. 1 eller 2? Mit 1. Nummer 1. Flot. Okay, sådan. Jeg har egentlig lavet en lille gave til dig, bare så for sjov. En lille gave. What the? Jeg har lavet dem der. Her var officergivet. Ja. Det er til dig. Men der mangler et sværd. Nej, for jeg har taget svær. Nå, der er et sværd der. Okay. Nej, så. Og så ding, ding. Så er de fjernet de. Så skal kun have en. Så, okay. Hvorfor har det der gear? Det er fordi, de skal på den anden. Blokker, så der og så til V. Jeg har altså givet. Tja. Nå, men det der gear, du skal bruge heroppe, for der er det af. Er det af? Ja, og derfor har vi sat stor stilling. Det er det ejerstilling. Det er sådan, det hedder. Det hedder spørg. Man kan skille det her, hvor du får en spørgsmål. Ja. Skal jeg lægge en post op på Instagram, hvor du skal ja. Okay, hvad for en hjelm? Er det den her, og så prøv IV, den der chainhammer? Hvad? Ja. Og må jeg godt, er det der diamond gear med prot IV, jeg skal have på heroppe? Ja. Okay. Og så en, fuck, ja, okay, og så. Hvor er dit andet plot så? Det er Nej, bare... B. Nej, det er ikke på B. Hvad? Det er, hvad det hedder... hvad det hedder? Sådan der. Okay. Det kan jeg ikke huske. Så det vil sige, det er... Så. Oh. Sælge. Oh. Så er vi sådan, at der så ejer selv. Hvorfor står der så mange amuds over det hele? Amuds over det Ja, der står en og derovre, og så er der nogen derovre af. Nå. Ups. Det burde, at der er nok nogen, der har fjernet loftet. Og der er amuds over, så det er ikke så godt. Speed 1. Man kan godt bruge speed 2 eller 3. Ja, kun 2. Okay. Der. Der ligger et skilt herovre. Den ved jeg ikke. Der. Det er mega sejt ovenpå, der prøver at kigge ovenpå. Jeg kan lide. Nej, det var ikke. Jeg kan ikke gå ind, og der er læk. Hvad? Der går nok læk lige nu. Er der? Ja. Jeg kan ikke gå ind i nogen døre, hvis man skal til L. De burde have sådan en knap hen i sport, hvor man kan trykke på, så det ikke lækker mere. Eller bare på hver pilot. Ja, og det laver sådan en lille her. Undskyld. Jeg kan gøre disse.
Jeg kan ikke komme ind ad døren. Lort. Sådan der, så er vi sådan ligesom, ja. Okay. Kim. Vi så nærmest. Hende der Sofie, det kan hun er nu blevet vip. Ja, så er det slet hat. Her så hvis jeg ikke op på hovedet, for jeg skal skrive hat. Jeg skrev hat. Nu var jeg ikke vidst, den der obsidian. Obsidian. Okay, det laver skal det ikke. Det er rigtig træls. Ja. Ej, det ligger meget. 5 sekunder siden. Ja. Vi kører mega lort lige nu. Og det er mens jeg journal. Computer. Der bliver smidt ud. Okay. Jeg vil smide ud. Og så der. Vi ser det bedre. Okay. Så nu går jeg sådan her. Hvad? Som? Sådan der. Nej, Lukas. Og jeg beholder en ting. Yes, så tager vi det obsidian. Ja, det tager det obsidian på hovedet. Jeg tager det vand. Okay. Skal jeg tage det dødt blok? Slash ph. Hvad? Skal vi lave video? Jeg er bagefter den her. Jeg vil bruge noget andet. Kæften er mærkelig. Du skal sgu da ikke sidde og æde mit slik. Jamen, okay. Sorry. Der. De nye. Okay, min nye hat. Ej, hvor har du fået den fra? Jeg slår også med mit hat. Hvad er der på den hat? Har du prøvet, hvad der er på den hat? Nå, og det her. Hvorfor? Okay, ja, det hedder den. Lad det være, Helgaard. Jeg vil dø. Vil du? Ja, okay. Vil du virkelig dø? Okay. Okay, skal den her serie hedde Vi besøger? Ja. Den går på, og den går på